Valcon er et skandinavisk konsulenthus med ca. 150 konsulenter. Vi har kontorer i København, Oslo og Stockholm, og internationale kontorer i Tjekkiet, i Indien og i Kina. Vi arbejder med at sætte retning og støtte op omkring implementeringer inden for strategi, styring, effektivisering, sourcing og innovation. Og hjælper både inden for den private og den offentlige sektor med at løse problemstillinger omkring globaliseringen og CDA og hjælpe skandinaviske virksomheder til at få mest muligt ud af det. Og med at støtte den skandinaviske offentlige sektor med at gennemføre de reformer og omstillinger, som er nødvendige her i Skandinavien på sigt. Vi arbejder altid med udgangspunkt i meget erfarne teams. Vi har en gennemsnitsalder på omkring 40 år i huset. Det er vi stolte af, og det er noget af det, som vi sætter stor pris på. Jeg tror på, at den stærke konsulent er en konsulent, der både har en baggrund fra linjen, det vil sige egentlig ledelseserfaring, og så selvfølgelig en tung konsulenterfaring, der kan støtte de kunder, vi har. Vi har en vision om at sætte veje i fodspor. At sætte veje i fodspor for Valcon betyder at gøre noget, der gør en forskel for vores kunder, og hvor man kan se, at vi har været her, når vores opgave er slut. Det er en vision, som både dækker vores specifikke kunder, men det er også en vision, som dækker bredere for Valcon i skandinavisk erhvervsliv og i skandinavisk offentlig sektor. Det betyder, at vi støtter både op omkring problemstillinger på strategisk niveau med at finde vejen og retningen i de udfordringer, vi står i, men også med rent faktisk at hjælpe med at være udførende de steder, hvor vi kan støtte op omkring det. Det kan være så inden for udførende produktudvikling, udførende indkøb og støtte op omkring det i virksomhederne. Og man kan forestille sig en stribe andre områder også.